August 6th, Japanese time, the first atomic bomb hit an enemy target. Niels Bohrs navn vil for altid være uløseligt forbundet med atombomben, men sandheden er, at han hverken skabte eller byggede den. Niels Bohr var ganske speciel. Han var et nuanceret og modsætningsfyldt menneske. Bohr var både videnskabsmand og en ansvarsfuld humanist. Bohr var et menneske i balance. At Niels Bohr skulle blive Nobelprismodtager er ikke så mærkeligt endda. Hans far var en anerkendt fysiolog, og den 2 år yngre bror, Harald, voksede op og blev en højt respekteret matematiker. Studiekammeraten Helga Lund beskriver Niels Bohr således i et brev til sin fætter. Det er morsomt at kende et geni, og det gør jeg. Er ovenikøbet sammen med ham hver dag. Det er Niels Bohr, som jeg før har fortalt dig om. Han viser sig mer og mer som noe ganske usedvanligt. Så er han det beste, mest beskedne menneske, der kan tenkes. Han har en bror, som er nesten lige så flink. De to er uatskillelige. Bohrs arbejde gav bemærkelsesværdige resultater, og i 1913 offentliggjorde han sine atomopdagelser i 3 videnskabelige artikler. Flere af tidens videnskabsmænd var skeptiske, men senere har mange set året 1913 som det år, hvor et nyt verdensbillede blev til. Niels Bohrs atommodel kunne pludselig forklare ting, som videnskaben ikke tidligere havde kunnet forklare. I 1916 blev Niels Bohr ansat som professor ved Københavns Universitet. Allerede 5 år senere fik han sit eget institut, det i dag internationalt berømmede NBI. Han modtog i 1922 Nobelprisen for sine undersøgelser af atomets struktur. I de følgende år blev han en af tidens førende videnskabsmænd med venner som blandt andet Albert Einstein og Werner Heisenberg. Men de gode tider varede ikke ved, og 2. verdenskrigs udbrud satte ham i et stort dilemma. Det var kendt, at Hitler forsøgte at bygge en atombombe. De allierede frygtede, at tyskerne skulle misbruge Bohr. Han flygtede derfor til England i 1943. Efter krigen genoptog han sin undervisning og forskning i København, men blev i stigende grad bekymret for udviklingen af den kolde krig. Og han følte et stort medansvar for tilblivelsen af atomkraften. Derfor sendte han et åbent brev til de Forenede Nationer. Heri gør han sig til talsmand for en fuldkommen åbenhed mellem landene i det vitale sikkerheds- og energispørgsmål. I 1947 blev Niels Bohr hædret med Elefantordenen. Han valgte i sit våbenskjold, som hænger i Frederiksborg Slotskirke, inskriptionen Contraria sunt complementa. Modsætningerne udgør tilsammen en helhed. Han valgte også i sit våbenskjold det kinesiske symbol for yin og yang. Tanken, at modsætningerne supplerer hinanden, er en vigtig del af Niels Bohrs atomfysik og blev en vigtig del af hans tænken i det hele taget. Vi møder i naturen et uhyre indtryk af en storladen, en urokket harmoni, af en uendelig og dyb skønhed. Men jeg tror, at mange videnskabsmænd i erkendelse af, hvor begrænset den menneskelige evne er, føres til en slags mystisk, uopklaret tro på en vis sammenhæng i alt. Men naturen er harmoni. En stor harmoni af skønhed. Det er hvad vi ved.